Det er til min second channel. Det sådan en har jeg også. Har du set det? Second channel. En anden kanal? Ja. Hvad er det? En second channel. Det er en anden kanal. Jeg kan sagtens oversætte det. Jeg ved godt både, hvad second og channel betyder. Og jeg kan godt oversætte det. Men Okay. hvad betyder det? Second channel, det betyder... Jeg ved godt, hvad det betyder. Hvad er det så i praksis? Det er en kanal, hvor man lægger... En anden kanal. Yeah, I know! Second channel, det er, hvor man poster sådan ekstra videoer. Sådan behind the scenes, eller bloopers, eller vlogs. Sådan en dag i mit liv. Sådan, altså ikke sådan, som jeg laver på min main channel. På din hvad? Min main channel. Channel. Nå. Altså min main channel, det er den der, hvor... Ja, det ved jeg godt. Det er bare, du slugte ordet, så jeg kan høre, hvad du sagde. Ja. Okay, og så second channel, det er, hvor jeg lægger sådan andre vlogs op. Sådan. Hvad? Er det affald? Det er det vel på en måde. Det svarer lidt til det, når Anders Matthesen han fortæller omkring, at han holder noget frokost. Eller laver middag til sine venner, og så til sidst, nej, nu tager jeg lige med ud i køkkenet, og så skal jeg vise, hvad jeg ellers har tænkt, der kunne være i, men som I har valgt, I ikke skulle have. Så har vi det her, det har jeg indkøbt til, og det skulle I så ikke have. Og så har vi det her, det skulle I så have. Altså, svarer det ikke lidt til det? Jo. Skal vi lave den her intro nu? Jeg filmer i 2,5 minutter. Nej, en skid. Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. Jeg tror muligvis, det bliver den første vlog på den her kanal her, fordi at de andre, de var ikke så gode. Så jeg laver den snart helt forfra, ikke? I dag, der tænker jeg, at jeg lige vil tage med ud på mit liv, en dag i mit liv, ish. Og jeg skal ud og spise min mor. Ikke mor? Jo. Ja, vi skal ind og spise brunch, vi skal have sådan en rigtig tøsehygge. Og vi har lige været oppe i nogle sko, fordi jeg fik nogle sko af min mutti og min bonusfar, som var for store, så der må vi lige overbytte. Og nu skal vi på Dalle Valle og spise, og så skal vi bare rigtig hygge. Så nu skal vi op til Dalle Valle, og vi holder i den her p-kælder, som er mega ny. Den er bare sådan helt hvid og mega flot, og jeg tænker, at vi filmer en lookbook eller sådan noget hernede på et eller andet tidspunkt. Det kunne være fucking fedt. Overvej, hvor fedt det kunne være at filme lige her. Sådan gult og bare... Det gør jeg på et eller andet tidspunkt. Det gør jeg. Paul skal ned, eller så får jeg mig lidt grøn. Så er der også dobbelt her på alpine. Så vi har lige været inde og spise på Dalle Valle. Det var rigtig lækkert. Og nu skal vi lige hjem, og så skal jeg hente et armbånd til min farmor. Men så skal vi lige hente det, og så skal vi over til min farmor. Og lige give hende nogle gaver og lige sige hej, hvis hun er hjemme selvfølgelig. Og så ja, så skal jeg bagefter, så vil jeg gerne filme nogle videoer. Jeg ved ikke lige hvilke, så det skal jeg lige finde ud af også. Så ja, jeg håber, at I nyder videoen indtil videre. Så ja, hej. Du vil lige at skulle være en trappe igen. I feel your smile against mine. Oh, you're making me so high I could cry. I can't even lie. You know you can't hide from feeling so damn right. I'll make you feel so right. Jeg får lidt søvn. Så lå jeg og sov til klokken 9, hvor jeg gik i bad, og så tror jeg ikke, jeg skal kakao. Ja. Der er ikke så meget andet at sige, end jeg håber, vi ses i min næste video, og I må have det mega godt indtil da. Hej! Ja, den sluttede ikke lige, det var akavet.